Og der er mere film på vej efter pausen, hvor Jamie Foxx spiller en hjemløs og genial musiker i samspil med Robert Downey Jr. Det er i filmen The Soloist om lidt. 10 minutter over 1 kan du se en dobbelt op med Buried Secrets. Filmen præsenteres af de nye Haribo-stænger. Slik, der hygger til filmen. Programmet blev præsenteret af Gjensidige Forsikring. Underholdningen og få de bedste pladser til de store fodboldbrag fra Superligaen, Premier League og Champions League. Se mere på viasat.dk. Hold da op, det er lidt af et billede, de har hængt op på væggen, hva'? Velkommen til den her lejlighed. Det er spot on nudister. Det har man da ikke lyst til at se. Kræsne køber. Det tog lidt pippet fra mig, det må jeg indrømme. Premiere tirsdag kl. 21 på TV3 og på viaplay.dk. Se en families vision. This building is more about you than anything else. Er det perfekte hjem? Storslået arkitektur, nyt afsnit mandag kl. 20 på TV3 Puls. En journalist på jagt efter en historie og et musikalsk geni i skikkelse af en hjemløs. Her er Robert Downey Jr. og Jamie Foxx i The Soloist.